Jeg vil gerne lige fortælle lidt om Martin Andersen Nexø. Han var født den 26. juni 1869 ind i det fattige kvarter fra København. Hans familie var ikke ligefrem rig i forhold til andre forfatter, hvilken type familie de blev født ind i. På det tidspunkt havde han tre søskende, men senere på tiden så blev han kendt som at være den fjerde ud af 11 søskende af familien. De havde økonomiske problemer på det tidspunkt, han var født. Og som fireårig blev han nødt til at gå rundt og hjælpe med aviser sammen med hans mor. Hans mors søster, hun levede i Amerika, og hun sagde, at der var masser af muligheder der. Altså, de skulle næsten komme over, fordi der var mange fattige folk på det tidspunkt, der flyttede over til Amerika, fordi der var så mange muligheder. Men faren havde en ven på Bornholm, som sagde, at han kunne skaffe ham en arbejdsplads. Og så de flyttede over til Bornholm, og det var et helt andet miljø for dem, siden de levede i København før i tiden. Den første artikel, som Martin Andersen Nexø skrev, var, når han var friskolelærer på Fyn. Og de tre tekster, tre store tekster af hans, kommer fra Bornholm. Det er Lotterisvensken, Pelle Erobreren og Det menneskebarn. Det er sådan lidt af hans egne oplevelser, han har skrevet med der. Martin Andersen Nexø var en forfatter og en politiker. Alle elskede ham næsten som forfatter. Altså, de kunne godt lide sådan, som han var. Og sådan, som han skrev hans tekster, hvordan de var. Altså, han var anerkendt forfatter. Det var ham, der havde hans bøger, var den, der var næstflest oversatte sprog til efter H.C. Andersen. Hvis man kiggede på ham som politiker, så var der ikke rigtig nogen, der kunne lide ham. Det var, fordi han var kommunist, og han var endda også medlem af Dansk Kommunistisk Parti. Han mange i Rusland og sådan kunne godt lide ham jo, fordi han var kommunist, og det var de jo også. Så han kom meget til Rusland og Østtyskland, sådan, når Tyskland var splittet op. Han boede faktisk i Østtyskland, hvor der blev lavet mange bygninger sådan med hans navn i, og det tager jeg godt folk kan for.